Endnu en gang tager kunsthistorikeren og kunstdetektiven Peter Kjær os med på et nyt eventyr i Kjærs kunstkalender. Han har fundet et maleri, der kan fortælle os om tiden, om kunstneren og om det helt særlige udtryk, som maleriet har. Og ikke mindst, hvad kan vi bruge det til her og nu? Vi har tidligere været inde på, at der i det her maleri er indlagt en kommentar til, om hvorvidt smerte skal vises eller gemmes væk. Abildgaard tager jo tydeligt standpunkt. Han siger, at smerte og lidelser, det skal ikke skjules. I det hele taget var han meget samfundsorienteret. Han var også samfundskritisk på en balanceret måde. Så i dag kommer vi til at kigge på nogle andre eksempler på, hvordan han spejler tiden. Og tiden var både nysgerrig og oprørsk. Men var Abildgaard oprørsk? Det kigger vi på. Abildgaard var i hvert fald kendt for at have sine meningers mod. Det her er Peter Kramer, der har lavet en lille satirisk tegning, da Abildgaard tiltræder som professor på akademiet. Abildgaard skændes med Cornelius Højer, som var sekretær på akademiet, og andre kollegaer på akademiet. Så han er kendt for lige at kridte banen op. Udadtil blev han også kendt, uden at være så kendt, for ytringsfriheden var en lille smule presset. Og en af de måder, man pipper på, nu var det jo en billedløs tid, det var skillingstryk, hvor man for en billig penge kunne købe et billede. Og hvis man kigger ind her i udvalget, så kan man herover ane et værk, som faktisk er skabt af Abildgaard og hans kollega Clemens. Og det er en serie, som de kaldte Københavns skilleri. Og så i stedet for at skrive Abildgaard og Clemens nede i hjørnet, man var en lille smule bange, så skabte man et andet navn. Man kaldte det Jonas. Det var navnet på en kendt tryllekunstner i København, en taskenspiller. Og en taskenspiller var sådan en, der havde syet lidt ekstra hemmelige lommer i, som man lige kunne hive. Der var en ting, eller der var ingenting. Det var en dårlig lomme. Men Jonas blev så også synonymet for dem. Så Jonas står for Johan Frederik Clemens og N.A., som er Nikolaj Abraham Abildgaard. Det blev så til Jonas. Og det, som de viste, det var jo sådan en lanterna magica. Det er glas, bemalet glas, og som man så kan vise, ligesom en moderne projektor faktisk. Systemet var, man havde et spejl her, man havde en lyskilde, men så havde så det bemalede glas med motiverne her, linser, og så kunne man simpelthen blæse det op. Det er måske tydeligere på den her. Og så er man også nødt til at have en eller anden skorsten eller noget, så kassen ikke brændte. Og en strimmel kunne for eksempel være sådan en her, hvor vi ser nogle dyr, og så trækker man den igennem. Det var rigtig kendt, lanterna magica. Nogle havde det derhjemme, og andre så det offentligt. En af de første af Københavns skillerier, de viser, forestiller to, der gynger. Det er en rideknægt her, som repræsenterer godsejerne, adelen, og her har vi så en bonde. Og man kan ikke rigtig vide, hvem der ligesom vinder her, for den står ret lige, men så laver de et andet skillingstryk, hvor man lader bonden vinde, og rideknægtene her sidde til tørre. Og i baggrunden kan man ane, det er formodentlig en lille hilsen til Landbrugskommissionen, som på det her tidspunkt arbejder med at ophæve stavnsbåndet. En anden version af Jonas er den her nummer 3, hvor politimanden sover her. Der er måske en vægter, der hjælper et par røvere med at tømme en lejlighed. Og det går på, at der var stor kritik i København over politimester Feder, som ikke var. Der var et eller andet, som ikke var sådan helt godt. Så han bliver også på et tidspunkt afskediget, og så bliver han borgmester i stedet for. Men læg mærke til Jonas her, der viser det. Hernede i bunden, så står der, som udbeder sig en stol næste gang. Og næste gang vi så ser Jonas, så har han fået en stol. Og Jonas nummer 4 bliver en kommentar til handlen, som ikke går så godt. Her ser vi håndværket, der sover. Vi ser handlen, der går på krykker. Og så ser vi, Ikaros, der er kommet lidt for tæt på solen. I den næste, der kigger vi inden for i det, vi må formode er statsrådet, altså den egentlige magtelite, og man har ikke en fornemmelse af, at de laver væsentligt arbejde. De sidder måske bare og Den sidste i serien, Jonas nummer 6,
Der er et bord, en række stole, men der sidder ikke nogen mennesker. På bordet kan man lige ane et skakspil. Og hvad er det så for en fortælling? Jo, på antallet af stole kan vi se, det refererer til Landbokommissionen, som jo er folk, der burde have indsigt i, hvordan kan vi gøre forholdene bedre. Men de er ikke til stede. Til gengæld er der et skakspil, som indikerer, at magten måske ikke ligger i kommissionen, men ligger i statsrådet. Der er i hvert fald nogen, der har læst, at de 4 springer på bordet er de 2 retninger, der ligesom var i statsrådet. Der er altså noget leg i forhold til magtens positionering, og det var noget, folk kunne aflæse dengang. Så gør Abildgaard og Clemens det, at efter den her serie på 6, så skriver de, nu kommer nøglen til forståelsen af de her værker. De annoncerer, og folk forudbestiller, og det der så kommer, det er nøglen til Københavns Gallerier. Og hvad ser vi? Vi ser en hund, som har fået hugget halen af med en økse. Og så hernede er der en henvisning til Alkibiades. Alkibiades er en gammel græsk herremand, som både var general og filosof. Og Abildgaard, han siger om Alkibiades, ikke altid ting af betydning, der tiltrækker sig hele nationers forundring, men som oftest ganske ubetydelige ting. Dette vidste Alkibiades, som kendte mennesket og sin nation, da han huggede halen af sin hund, fordi den skulle tiltrække sig hele opmærksomheden, som også skete. Hvad behar? Det er så ikke noget nyt, at man har en... Ja, lad det nu ligge. Man får så landboreformerne i 1788. Stavnsbåndet blev ophævet i 1788. Og det var jo en regel om, at alle mænd på landet imellem 4 år og 40 år ikke måtte flytte, for så havde godsejeren jo arbejdskraft. Det ændrer man på. Det sker så ikke lige over natten. Det er først i år 1800, at det så sker for alvor. Når man stavnsbåndet bliver ophævet, man fejrer det med at lave frihedsstøtten, og det er Abildgaard, der her i en meget tidlig tegning skaber frihedsstøtten. Den kommer til at se sådan her ud, og her er det en gengivelse af frihedsstøtten fra år 1800. Den har en meget fin placering her, for folk kendte betydning. Det var jo en kæmpe frihed at give en meget, meget stor del af befolkningen. Her er så en gengivelse fra et øjeblik siden, hvor man kan komme til at overse frihedsstøtten. Den står lige foran hovedbanegården. Men frihed og retfærdighed var noget, der optog den sådan politisk oprørske Abildgaard. Han skildrer blandt andet her i det her værk Jupiter, der vejer menneskenes skæbne. Hvem er det, der skal veje menneskenes skæbne? Er det sådan en guddommelig kraft, eller senere hen laver han det her værk med Napoleon, der vejer menneskenes skæbne? Skal det være en politiker? Skal det være en militærmand? Hvem skal det være? Og så går han også ind i en sag, som rammer Peter Andreas Heiberg, som skrev sange og var samfundskritisk. På et tidspunkt har han en vise, hvor han meddeler, at ordner hænger man på idioter. Så fik han så en bøde på 150 rigsdaler. Han var virkelig en mand, som turde og pege på... Altså, vi har jo ikke demokrati på det her tidspunkt. Det er en anden form for styre. Og det gør så, at han juleaftensdag i 1799 bliver landsforvist. Han rykker til Frankrig og kommer aldrig hjem igen. Han bliver faktisk ansat ved Udenrigsministeriet i Frankrig. Og Abildgaard kommenterer den her forfærdelige hændelse med at skabe det her værk, Den sørgende Nemesis. I dag har vi ytringsfrihed, vi har trykkefrihed. Det havde man ikke dengang. Og Nemesis, som nogen opfatter som Gud inden for hævn, var også Gud inden for retfærdighed, og her er hun jo helt ødelagt over det. Så på spørgsmålet om, var Abildgaard oprørsk? Ja, det var han. Ikke fysisk korporligt, men han lever i en tid, hvor der jo ikke er demokrati, der er jo ikke lige for lige. Og når man lever i sådan et samfund, så er der altså altid noget at kommentere. Der er aldrig ingenting.